Det har jeg også en billede. Nu har jeg ingen backup. Det kan så blive pæs på, der er godt blødt. Mm. Jeg kender den igen.
I am sailing home again, cross the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am
sultne dykkere med. Der er to hele mørebarn med, så bare på det. Så det var... Det var på. Nu har jeg fortalt nok til sidst næste tre uger. Altid når du blog fik op på YouTube der. Techno. Get on board, join the group.
can eat for you. Jeg har det hønse fortalt i går, det der med at svømme med dykkersyn, og så, eller dybt rus, og så svømme i sikker. For jeg havde på et tidspunkt om, at jeg svømmede, kom bare ingen vej. Ej, der, ja. Der var der også strømme oveni. Så. Ja, når man lige kom rundt om stævnen, ja. Der var altså lidt strømme. Thank you.
Skøjet at ligge i havnen der. Thank you.
Skål, Esben. Ja, skål, Esben.